Det er den mest avancerede maskine. Der er ikke andre i Skandinavien i øjeblikket, end den vi har stående her. Jeg vil hermed erklære denne her fantastiske maskine for indviet. Det er et monster af en maskine. Det er simpelthen et teknisk vidunder, som bruger al det mest moderne teknik, man overhovedet kan forestille sig, og hjælp til den enkelte trykker, der skal stå og passe maskinen, således at den dagligdag for trykkeren bliver nemmere. Det har været en lang proces, for det har jo taget cirka 1,5 år, fra vi begyndte at tale om at købe maskinen, til vi rent faktisk, at maskinen står her. Alene turen fra Japan og hertil, det tog 2 måneder. Den er kommet i 6 40-fods container. Jeg synes, det betyder først og fremmest noget for modet. Det er, at man tør at investere i det og tage den chance, der er, fordi det her det er en benhård konkurrence. Og det synes jeg egentlig også, man kan se, når man ser, hvem Trykteams kunder er. Så er det jo et internationalt marked, man agerer på. Så jeg er her egentlig for at hylde mod, men også med tanken på alle de mennesker, som... Altså den her investering, det er afgørende for deres levebrød, ikke? Hvorfor skal tyskerne komme og handle i en lille by som Svendborg? Og det skal vi, fordi at vi laver et unikt godt produkt. Vi kan regne med, at når vi sender varerne afsted, så er varerne i orden. De kommer på det rigtige tidspunkt. De kommer i den rigtige kvalitet. Og det er noget, som tyskerne sætter pris på. Som sagt er det jo 30 mennesker, mindst, altså, som har deres direkte indtægtskilde her i området. Men det betyder også noget for samarbejdspartnere og andre. Så det, at der er Torben og nogen som ham, som tør at lave den investering, det er selvfølgelig altafgørende. Den kan køre 15.000 ark i timen, og vi trykker typisk 12 etiketter på et ark. Så det er 180.000 etiketter, vi kan lave på en time. Det lyder meget, men vi laver jo mellem 300 og 400 millioner etiketter om året. Vi sender cirka 25 tons etiketter til Tyskland hver mandag. Jamen, jeg elsker først og fremmest personen. Jeg har været herude på besøg for ikke så lang tid siden, og blev introduceret til, hvad sådan en maskine kan. Og jeg er helt vild med at mærke den der sådan faglige stolthed af, at det her det er virkelig en massiv satsning. Hvis kunderne oplever, at der er et trykkeri, der kan mere end bare lige sit fadervor, så er der også kunder, som siger, at det kunne være sjovt at prøve dem. Og vi kan også godt mærke, at der er en forespørgsel ind i firmaet på andre ting end bare etiketter. Men vi har jo egentlig været i en lang periode, der har vi ikke kunnet nå at producere mere, end vi gjorde. Vi er trods alt en eksportvirksomhed, som lever sådan egentlig ret stille. Men vi har altså en omsætning på 60 millioner, så det er ikke helt pebernødder. Og vi ved også godt, at medarbejderne på en grafisk virksomhed har almindeligvis en fornuftig løn. Det vil sige, at det er også noget skattemæssigt, at der ligger nogle skattekroner, både til staten, indtægter, valutaindtægter, men også dem, der bor i byen, der kan betale noget kommuneskat og sådan noget. Vi har vores meget søde borgmester her i dag, som har indvilligt i at komme og klippe snoren over. Bo Hansen, som vi sætter stor pris på her i byen. Jeg vil hermed erklære denne her fantastiske maskine for indviet. Et er, at man henter nogle midler til en virksomhed, og man udvikler sig. Men det, at det er rigtig, rigtig mange menneskers levebrød, som der ligger i det her rammer, og som man investerer i fremtiden, det synes jeg er det helt unikke ved den her historie. Og så også modet til at foretage så store investeringer i en branche, hvor konkurrencen er benhård. Det vil jeg gerne udtrykke min kæmpe respekt for. Det fundament, den står på, det er bygget op af nogle specielle betonfolk, fordi hældning fra den ene ende til den anden ende, det er cirka 2 mm for præcis det, der lavet. Og da vi startede firmaet her for 39 år siden, der skrev vi 300.000 sammen for at kunne stifte et aktieselskab, Trykteams Svendborg AS. Og det fundament der, det kostede lige præcis 300.000. Så det går jeg sådan og griner lidt af.